Den er lige ved at være i ovnen, og i mellemtiden så laver jeg lige lidt gemyse heromme. Det foregår heromme. Fordi er der noget lækkere til kylling end stegte grønne tomater. Jeg har ikke nogen lighter. Der er ikke rigtig noget strøm i den her. Men heldigvis har jeg en god ven, der kan hjælpe mig med at stege mine grønne tomater. Han er en navnebror. Han er en mand, der hjælper en i nøden, hvis man ikke har en lighter. Han hedder Carsten Klovn. Og han kommer her, så lad os det godt imod ham. Carsten Klovn! Ja. Ja. Vi har flamberet retten. Ja, jeg tænkte lige, at jeg... en sprut med her. Og det lyder fantastisk. Har du prøvet at grille sådan nogle her grønne tomater før? Nej, men jeg har grillet alt muligt andet. Prøv her. Du selv dræbt dine bukser. Sikkerhed frem for alt. Jeg er simpelthen klar, når du er klar, så prøver vi at lynstege nogle grønne tomater hen. Prøv, ja. Din kone er med. Du må gerne komme herind, hvis du vil, og tage nogle billeder. Jeg kommer ind foran kameraet, så vi og få kameraet med sådan der, ja. Wow, man! Ja, for fanden. Skal vi lige refry den? Har du mere derovre i dit glas? Ja, skal den have mere? Ja, så kan vi lige, de skal være gennemstegte og sådan nogle her, ellers så får man jo den samme kylling. Okay! Frem med ham! Nu! Den på skål kommer altså. Sådan.